Men vi helt sikkert skal sidde igen, og de har en kontrakt her, og hvis og så frem de underskriver denne, har de job onsdag i Jelling. Vinderne er... Jeg så bekærlig, gør det besværligt, gør det ærligt. Vil du være bekærlig? Læg dig ned, lad mig kysse. Hvad får vi egentlig ud af det? Vi får måske en... Koda? Ja, vi får Koda på 3 numre. Og måske får vi en tur til Jelling Festival, hvis vi er... Ja, det er selvfølgelig de bedste. Tusind tak for i aften, Haderslev. Det har været fucking fornøjelse at spille for jer. Det hedder Facaden. Facaden.